Godmorgen. Mit navn er Brian, og du lander på den danske bombasse, min kanal. Velkommen til. Jeg vil bare sige godmorgen til dig, og godmorgen til mig, og godmorgen til den Der er 2 dage tilbage til dronningen, hun træder af. Kan vi vide, hvordan det egentlig er at være hendes sko? Hun har ligesom sagt, at sige det, arbejde op offentligt, og kan ikke fortryde det. Altså, kan vi vide, hvordan det er at sidde i hendes sko og så sige, nå, nu skal jeg slutte med dronningen. Og så på 12. dagen, så fortryder hun. Så er der bare ingen chance for at tage tilbage. For hele Danmark har tudet i flere dage, og de er ved at lave ting og sager om, og i forhold til... Og så kommer hun op og siger, nå, det er for tidlig april snart. Jeg fortsætter med at være drenge. Og det kunne være så fedt. Det kunne være humor, der ville noget. Det kunne jeg faktisk godt se det sjov i. Det kunne jeg faktisk godt. Det er sidste dag på ugen. Altså arbejdsugen, ikke? Og hvad skal det sige? Det vil sige, at det er fredag. Fredag. Kokke kon... Taekwondo's. Er ikke det, de hedder? Jeg mener, det er det, de kalder dem. Jamen, det var bare de der forbistede fugle fra Ice Age, hvor de kæmper om 3 millioner og dør nærmest. Udsletter sig selv, fordi de er så dumme. Hvordan skulle tre eller en flok på 36 fugle leve af 3 vandmeloner igennem istiden, uden at dø? Jeg ved ikke. Og bagefter så kommer den der fantastiske sang om fantastisk mad, dejlige mad. En af mine favoritsange. Fra filmen. Det er fredag. Barnet skal til Hobro. Jeg skal på arbejde, og der skal køres pensionister i dag. Yeah. Dagen er startet. Godmorgen. Ja, vi sås desværre ikke ned i Hobro, fordi at jeg et eller andet sted har en utilfredshed over min datters taknemmelighed. Så tænkte jeg, der er sgu ingen grund til... Jeg satte hende af i dag, og så kørte jeg igen. Jeg gad ikke engang at sige farvel til hende. Jeg gad ikke noget som helst. Jo, det gjorde jeg, fordi hun sagde farvel. Men der er bare mangel på taknemmelighed, synes jeg. Og det irriterer mig sgu lidt. Er det bare mig, der er så småborgerlig, eller så smålig, eller hvad fil man nu kalder det? At det bare er mig som forælder, der synes, at børns taknemmelighed, det kraftede min mangelvare. Hvis det er det, så beklager jeg sgu godt, når mange gange, så skal jeg nok få samlet op på mig selv hen over weekenden. Men lige nu, der irriterer det mig bare. Så det er sådan lidt en træls slutning på i går, og så en træls start på i dag, og det... Jeg kan ud og hente mine første skolebørn nu her, og så... Som jeg har sagt til jer før, jeg kan sgu også have dårlig dag. Jeg er også bare et menneske. Jeg er ikke uovervindelig. Jeg er ikke noget som helst, der gør mig exceptionel. Jeg er bare et menneske. Det menneskelige del af mig i dag har det bare svært. Og det gør det sgu bare svært at være mig. Og det gør det bare svært at være mig og lave det her ved siden af. Fordi glæden er der ikke lige i øjeblikket, kan jeg godt mærke. Jeg er sur, jeg er tvær, jeg er irriteret, jeg er... Ja, jeg beklager. Musik kunne måske hjælpe på, jeg ved ikke. Skolebørn. Altså, jeg siger ikke, at jeg ikke er pligtopfyldende. Bare lige være sikker på, at vi har en forståelse af hinanden her. Fordi man har valgt sig et barn, yes, det er godt klar over. Man har valgt at få det barn, yes, det er godt klar over. Man har valgt at have de der 9 sekunders glæde, eller hvad det nu må være. Og det er også meget fint, man har valgt det. Men der er altså også forældre, der ikke er pligtopfyldende. Forældre, der ikke tager deres ansvar for det barn, de har lavet. Det er jo faktisk derfor, at sådan en som mig har et stykke arbejde. Jeg kører børn, som... Jeg har 3 familier, hvor børn er anbragt. Altså, der er institutioner, der er familiepleje, der er børnehjem. Jeg ved ikke, om det også er institution. Men uanset hvad. Altså, du skal ikke komme og fortælle mig, der ikke er forældre, der ikke tager deres ansvar. For dem er der. Så altså, jeg vil bare gerne se noget taknemmelighed. Det er sådan set bare det eneste, jeg siger. Hvis vi bare kunne udvise det, ville det jo være fantastisk. Altså, jeg bruger alligevel, 3 kvarter på at hente min datter i Hobro og bringe hende hjem igen. Og det eneste, man får, det er en surmule, der sætter sig ind i køretøjet. Altså, det her, så har jeg sådan lidt... Så kan du kraftedeme at tage bussen, din lille lort. Hvis du er så utilfreds med din fars kørsel, eller så utilfreds, at vi ikke kan føre en samtale, når du kommer hjem, hvor du end kommer hjem fra, og hvorfor du så end er sur. For det vil hun heller ikke fortælle mig. Så eksploderer mine sikringer bare ind i det der skide sikringsskab der. Det synes jeg sgu heller ikke er særlig fedt. Jeg synes det heller ikke, det er særlig fedt at skal være sur og gal eller irriteret eller frustreret. Eller sikringsskabet ryger konstant på grund af et barn. Altså et væsen på 12 år. Jeg skulle mene, at den havde forståelse for taknemmelighed og alt muligt andet. Men tydeligvis ikke. Fisen er det. Og så tidlig om morgenen. Det ved vi ikke. Brian her. Ja, goddag, frøken. Hvad så? Jeg prøver, han orker ikke i dag. Nå, for sådan. Det kan jeg høre. Så Paul, han vil ikke med. Nej, han bliver sikker. Jamen, ved du hvad, det skal han have lov til. Sådan. I hvert fald foreløbig. Okay. Jamen, ved du hvad? Jeg prøvede at ringe til det der kørselskontoret.
Yes, de har jo lukket, de har jo lukket på det her tidspunkt, og det har dem og... Nej, lige præcis. Men du er så heldig at have det her direkte nummer, så det er jo altid noget, Karen. Ja, lige præcis. Jamen, det er du så ikke helt alligevel, fordi det her nummer her, det er jo direkte til vognen her. Så det vil sige, at det følger faktisk bare med vognen. Yes, lige præcis. Så... Jamen, gør du endelig det, Karin. Jo, tak og god weekend til dig og Poul. Okay, godt. Moin. Det var et pensionistafslag, der ikke ønskede at komme med i dag. Nu faldt jeg selvfølgelig ud af tråden, det er typisk mig. Men jeg er hernede ved første skolebarn, så den skal samles op. Så er dagen ligesom også i gang der. Nu må vi se, om barnet kan komme ind igennem den dør der. Der er 1,5 minusgrader, men det føles ufattelig meget koldere. Ufattelig meget koldere. Jeg vender tilbage, når skolebørnene er sat af. Yes, så er skolebørnene sat af, og jeg er på vej ude efter min pensionist. Og det er sådan lidt, og det er bare sådan lidt. Har jeg kun kvarter til at komme ned? Kiden, det er nok. Tror jeg egentlig, ikke? Ej, det passer nok. Sådan lige på minuttet. Et minuts forskel måske? Hold lige bare. Vi er på vej ud efter pensionister, og der er en af dem, der har meldt fra. Og det er også okay. Det må man gerne. Man må gerne melde pas. Men det, der bekymrer mig lidt, det var den samme person, der meldte pas sidste fredag. Tror jeg nok, jeg mente, jeg følte. Sidste fredag havde den også meldt pas. Men det er jo klart, hvis man bliver dårligere og dårligere, så er der ingen, så kan man ikke Så er ikke overskud. Så er der ikke energi til. Og det er altså træls sådan noget. Det er altså bare træls sådan noget. Men jeg kører ud efter min pensionist, og så bringer jeg dem over til Suldrup. Jepper. Det er snart weekend. Hvad delen skal jeg bruge den på? Indtil det er aftalt med nogen eller noget. Det ligger godt. Jeg ved det ikke. Og der mangler noget musik i bussen. Ja. Det er stadigvæk fredag. Men jeg kan godt mærke, at mit fredagshumør er overhovedet ikke i nærheden af 7. Ikke i nærheden af 7. Det ligger nok på en 5. Lad os nu lige se dagen anden. Lad os se, hvad tiden bringer. Jeg stod ikke alt for tidligt op, men jeg havde en halv time, hvor jeg bare sad og gloede i min telefon. Og ventede på min datter, hun blev færdig med at smukkesere sig, eller hvad delen hun er gang i. Men hun var også tidligt færdig. Og det forstår det bare ikke. Hvad gjorde lige forskellen? Altså, jeg ved godt, det er fredag. Men jeg har heller ikke valgt at barbere mig i dag. Og jeg lader håret stå. Jeg barberede mig i går. Og det tænkte jeg, det må være fint at bare lige nappe et bad. Og inden jeg set noget om, så havde jeg både spist morgenmad, og så var klokken kun 5:37. Men alligevel, det hedder med lang tid at sidde og kugle lure, hvis man kunne have sovet. Al den søvn. Hvis man nu tænker over det, og så siger de, en powernap kan klares på omkring 20 minutter. Og det er fra, du ligger der på sofaen, til alarmen den går, og du slår øjnene op igen. Men hvad så, hvis man ikke når at falde i søvn i de 20 minutter? Så ligger man bare mega frustreret over det i stedet for. Men jeg tænker bare, 20 minutter, dem kan man altså få meget ud af. Dem kan man få rigtig meget ud af. Pensionister, her kommer jeg. Det siger jeg bare. Det er simpelthen for mærkeligt. Altså ikke fordi det er ubehageligt, eller det er slemt, eller skidt, eller noget. Men alle mine pensionister har meldt fra, også selvom de står på kørelisten. Og så sidder man der og tænker, hvad går det ud på? Hvorfor er de på kørelisten, men de har alle sammen meldt fra? Og alligevel så er de der. Forstår jeg ikke. Nå, jeg sendte den der mail til bossen. Og fik så et opkald af bossen, at jeg skulle komme over og bytte til nummer 19. Så det er det, jeg er på vej til. Jeg er på vej over for at bytte med en bus, så den kan komme på værksted. Og det vil sige så, det er 300 km før service. Oh my god, what to do? Nogle ting bevæger sig mere end andre gange. Det er nok fordi, at fredagen har de sjældent noget, jeg ved det ikke. Eller også så er det for at få den over og se, hvad de skal bestille af reservedel. Jeg ved det ikke. Der skal bestilles nogle filtre hjemme, hvis de ikke har det på lager og sådan noget. Nå, jeg er på vej derover for at blive bus, fordi jeg ikke har noget. Har ingen pensionister lige nu. Så det vil sige, det har jeg heller ikke senere. Så skal jeg ikke over hente dem heller. Oh my god, what to do? Så er det bare at sidde derhjemme og fede den og slappe af. Nyde det fredag. Det er også at ringe til Überfyrsten og så sige, der er ingen pensionister der. Det ved jeg ikke lige, hvad det er, jeg skal gøre. Men den bil, der ligger foran mig, den kører meget ujævnt. Så er den nede på 70, så er den op på 80. Så er den nede på 70, så er den op på 80. Så er den nede på 70, så er den op på 80. Det kunne nærmest blive en rapsang. Nu er jeg så afsindig god til at brokke mig over andre folks kørsel. Så der kommer også lige en note til den her, fordi det kan godt være, at den ligger og kører op og ned i fart. Det kan godt være, at den kører mærkeligt rundt i en rundkørsel. Det er ikke underligt.
Det var meget underligt. Det er meget underligt. Lad os lige blive enige om det. Hvis jeg skulle ud af sidste vej for eksempel, så blinker jeg rundt i rundkørslen, til jeg rammer anden sidste vej. Og så blinker jeg ud af den vej, jeg gerne vil ud af. Det kan I ikke se, fordi at jeg valgte at køre den derhen. Men rundt i rundkørslen, blink ud af den vej, der kommer her, men jeg skal dreje ud af den vej her. Ikke? Så hele vejen rundt her, der blinker jeg indad. Her der skifter den så til at blinke udad, og så kører jeg ud af den vej. Jeg håber, I kan se det. Jeg holder ikke øje med skærmen. Pointen er bare her, at den her fantastiske lille dytbot her, ikke også? Den skal eddermame have ros alligevel. Fordi den blinker i rigtig god tid, og jeg kan lide det, kan jeg. For det giver mig en mulighed for at vide, hvad er et præcis klaphatten i køretøjet, der kører alle de andre fejl, egentlig gerne vil. Og så går det fra klaphat til, jeg kan lide det, jeg bliver glad for det, jeg vil med det, jeg bliver ved med det, super fedt, ej hvor er det lækkert, nice, I love it, til det faktisk bliver en god bilist. Så en lille ting skal der ikke mere, eller mere skal der ikke til. Men det er bare det der med alt det andet. Har jeg lagt mærke til, det brokker, jeg brokker mig meget lige i øjeblikket. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på. Men pointen er bare, den her bil, den skal have ros, for det skal den have. Den blinker i så god tid, at jeg kan se, okay, næste vej, der vil du gerne dreje. Jeg kan allerede sætte farten ned, jeg kan træde på min bremse. Du fortæller mig i god tid, hvad det er, du vil, så jeg også kan lave en handling, i stedet for, at jeg sidder og banner og svogler over dig, at du blinker 3 gange lige inden du skal dreje, og så drejer du og bremser helt vildt hårdt og alt muligt andet. Jamen, hvordan skal jeg vide, hvad det er, du vil, når du kun træder på bremsen? Så ved jeg ikke, hvad fanden der er oppe foran, eller hvad der foregår, eller noget som helst. Jeg ved heller ikke, hvad der foregår inde i dit køretøj. Det kan være, du har tabt mobilen på gulvet, hvis du sidder med snuden i den. Det skal du kraftedeme også lade være med. Pointen er bare, når du gør det i god tid, har jeg tid til at registrere, hvad det er, du gerne vil. Kigge fremad, læse trafikken, sæt hastigheden ned, finde ud af, jamen, altså, jeg har også mulighed for at give dig plads til at sætte farten ned, så du ikke får mig op i røven. Jeg har også mulighed for at sætte farten ned, så vi kan tilpasse den trafik, der kører. Du giver mig så mange muligheder for at læse trafikken fornuftigt, forstå den, sætte os ind i hastigheden, der tilpasses, inklusiv at jeg giver dig plads til at få den afstand til at bremse ned på, som du gerne vil have. Fordi du informerer mig, fordi du fortæller mig, hvad det er, du laver. Godt, undskyld jeg afbrød. Tilbage til videoen. Tilbage til, hvor jeg sidder og fortæller et eller andet om et eller andet fantastisk. Det gør mig det. Ej, det er godt nok, ikke? Hvilke minder mig om? Jeg har lige et nummer, I skal høre, ikke også? Jeg vil godt lide Eminem. Og det vil så sige sig, at der er lige noget, I skal høre. Skal lige finde det. Jeg finder lige. Fearless like Eminem. Er der andre, der hedder det? Så Eminem. Er der andre, der hedder Eminem? Jeg kan ikke huske. Ligger den her? Nej, det er ikke den. Men de er så også fede, de her. Der kommer den. Claim like a bomb med Rage Against the Machine. Prøv at lægge mærke til det første, han siger. Ikke Feel the Form Blast. Men det første, han siger i sangen. Feel the Form Blast! Kunne I ikke også høre det? Eminem, Fearless. I'll be walking et eller andet calmly, like Eminem, Fearless. Eller er det bare mig, der synes, der høres Eminem her? Det er jo så ikke en diss, men det nummer der, det mener jeg er rimelig gammel faktisk. Og jeg ved godt, at Eminem han er 40 i dag, men hvis man allerede har hørt om Eminem dengang, eller mindt med chokoladeknapper. Jeg ved det ikke. Jeg stiller bare lige et spørgsmål op her, som kritiker, som egentlig godt kan lide det her nummer her. Jeg er kommet over i vogn 19, og vi ligger forhåbentlig fra land nu. Så er det bare rart. Det var et køretøj, jeg tændte for nogle nutter siden, og nu er ruderne allerede tødt op. Der er oliefyr i. Ej, men det er bare luksus det her. Koblingen er så noget hård, og gearkassen er noget hård. Men det skal vi nok få lavet op på. Spørgsmålet om træet er tilstrækkeligt mange gange nok på den der kobling, så går det godt. Den tager en drejning hver gang. Det er den der, nej, ikke igen. Det er den bus, der ikke kan køre lige ud. Det kan simpelthen ikke passe til den, de har givet mig igen. Det var nummer 17 sidste gang. Nå, okay, der er flere ting. ABS-bremsen, muligvis bremseklodser. Super duer. Var det en fejlkøretøj til det? En fejlkøretøj. Ja, det går så godt, vi bliver så glade. Jeg kører hjem til Kirsten, og hvilket minder om, jeg skal lige have trykket igennem det også, så jeg ikke får skib eller nogen, der er større end mig, eller ældre end mig, voksne end mig. Ja, og så håber jeg ikke, der kommer noget derovre, fordi det vil være forfærdeligt. Sådan der, så ser vi lige. Hvad sker det så? Hvad sker det så? Hvad sker det så? Sker det ikke noget? Ja, jeg venter.
Den er lidt langsom i dag, synes jeg godt nok. Den synes også allerede, der er weekend, kan jeg godt mærke på det hele. Fordi den var også langsom med min besked lige efter skolebørnene i morges. Der var den også langsom. Jeg tror ikke, det er telefonen, men bare netforbindelsen. Et eller andet, hvad filen ved jeg. Vi kører hjem af Feel the Form Blast. Åh, den ligger ikke lige sådan på vejen, som min egen den gør. Det er da helt 100. Skal man lige huske at vende sig til. Husk at vende sig til ubehagelige ting. Ubehagelige ting skal man bare vende sig til. Jeg har godt lagt mærke til, at der kommer støj på linjen, og jeg har ikke fundet ud af, hvad det er endnu. Om det er selve stikket, eller om det er fordi, det har noget med volumen at gøre. Eller om det er stikket herover. Eller om det er selve den der. Jeg går og skubber til, det ved jeg heller ikke. Jeg overvejer lidt, om vi også skal prøve en anden ledning. Fordi det her, det irriterer mig. Grotesk veje. Er der da for helvede ingen grund til, at ens YouTube-videoer går i stykker på grund af lyden. Så jeg prøver lige at pille dem her af, så finder vi... Jeg prøver lige at pille dem her af, så finder vi ud af, om det er mikrofonen. Om det er mikrofonen, den er galt med. Så hvis det stadigvæk er der, så er det fordi, at det er mikrofonen, den er galt med. Vi må lige undersøge det hele, nu når vi alligevel er i gang, ikke også? Det bliver vi jo nødt til, ikke også? Men den her, den tror jeg meget bedre. Den siger klik klik, når den går ind. Det gør den, eller hvad? Vi må lige se, hvad, om det her forandrer noget, for ellers så piller vi simpelthen den der mikrofon af. Og så prøver vi det, jeg har snakket om på et tidspunkt. Som muligvis også kan være en problemløsning, fordi som jeg sagde også dengang, det var et GoPro her, det skruer op og ned for lydvolumen. Alt efter, hvor meget har den brug for at forstærke. Det gør GoPro faktisk, og det er faktisk lidt imponeret over. Så dengang, da jeg bare havde en mikrofon til at sidde ovenpå, så havde den ikke helt samme volumen. Det havde den godt nok, ikke? Volumen var anderledes. Det var meget lav. Og så var det ikke alt, man kunne høre. Trods at mikrofonen pegede over mod mig. Man kunne måske også prøve at tilslutte den. Jeg ved det ikke. Slet ikke, hvis det er mikrofonen, den er galt med. Godt. Det var 2 minutters test. Vi prøver lige at se, hvad der sker. Når vi kører den ind i computeren. Vi tester lige den sorte ledning. Vi tester lige den sorte ledning over på min Canon-kamera. Sådan der. Ja. Jeg nuller lidt på midten. Jeg drejer op ved selve mikrofonen. Jeg drejer stikket i selve kameraet. Jeg ved ikke. Og sluk igen. Yes! Så er jeg på vejen igen, og jeg har lige fået tanket. Det var simpelthen fordi nummer 19 her, den havde den havde brugt 5 streger, så det vil sige, der er 5 streger tilbage. Og når jeg nu alligevel kommer forbi den billige afdeling, så kan jeg lige så godt lige få fyldt vognen ordentligt op. Så er jeg fri for, at skal gøre det på mandag. Så kan jeg godt springe den til tirsdag, det tror jeg godt. Og jeg er på vej over efter... Altså, jeg skulle have haft min pensionist nu, det har jeg ikke. Så jeg skal forhåbentlig gerne have en dreng her efter min pensionist, som er nede fra en skole. Og den skole, den er på vej over til nu for at hente ham dreng. Så nu får vi se, om jeg så også får den tur. For ellers så skal jeg tilbage mod Skibsted. Nå, du får den tur der. Kollega, ude i marken, vi har 5 af den type, jeg tror det er Ford, der har lært dem. Ford, hvad er den her, Brian? Jamen det er det, jeg ikke kan huske, så derfor siger jeg bare, Ford, det er ikke så godt. Den er lart med far, fordi den farven, den er ikke så. Jeg ved det ikke, jeg er lige glad. Jeg var på vej over efter ham, og det gør jeg nu. Jeg glæder mig meget til at se, om det har ændret på noget af det ledningværk der. Jeg kører med en anden ledning end den, jeg er vant til nu, og håber på, at det hjælper på det. Og håber på, at det hjælper på mit lydproblem. Det er det, jeg håber. Med en anden ledning end den, jeg er vant til at køre med. Yes. Vi ses højst sandsynligt over efter den her dreng her. Fordi så kører jeg til Skibsted, og så fra Skibsted så til Øster... et eller andet Østerhornum. Og så fra Østerhornum så over til skolen, og så fra skolen, og så får drysset dem hjem, og så er jeg fri, og så er weekend. Så er det fredag. Det er fredag, jeg er weekend. Yes, man. Det kan vi godt lide. Jeg har ikke sat musik på i vognen nu. Jeg ved ikke lige om... Jeg ved ikke, hvor længe jeg skal være her, men jeg kan jo næsten gætte mig til, at jeg skal være til på tirsdag tidligst. De kørte min bus over i dag. Altså ikke over min damptrummel, men det kunne de godt have gjort. Fordi alt mellem nummerpladerne skal byttes. Jeg synes ellers aldeles, at jeg så en vogn dernede her. Det gjorde jeg måske. Det var måske bare noget, jeg bildte mig ind. Hvad var det, jeg ville sige? Det kan jeg ikke huske. Hvad var jeg ville sige? Weekend? Nej. Ledningværk? Måske. Måske noget ledning. Jo,
Jo, min bus for dalen. Det var min egen bus. Yes, min egen bus, den skal jo til mekanikeren. Og mekanikeren, den kommer så åbenbart op til... Den kommer så åbenbart op til Mercedes i år. Der starter den lige ud over, og så får den så åbenbart lige et check-up på, hvad der eventuelt kunne mangle. Eller anden, hvad der er mangler, fejl og mangler. Og når det er gjort, så er gjort, så kommer den hjem på værkstedet. Så jeg tænker først, at jeg får den en gang i næste uge, så jeg kunne et eller andet sted godt sætte udstyret til. Og de havde forsøgt at lave oliefyret sidste gang, og de har givet mig en servopumpe, og alligevel så giver servopumpen lyd fra sig igen. Det er da ret neder. Men jeg var faktisk lidt imponeret over, at du skal lægge 2.000 i depositum på sådan en pump. Det forstår jeg ikke helt. Altså, hvis man kører en pump, så kører man vel en pump. Men så fandt jeg så ud af, jeg har faktisk lidt en forklaring på det. Tak være Überfyrsten. Fordi en servopump, den tager de hjem, renoverer den, skiller den ad og samler den igen, og den bliver så fin og flot. Så du får nærmest en ny servopump. Og det er sådan set det, der foregår. Så derfor så lægger du 2.000 i depositum, eller betaler 2.000 i... Jeg ved ikke hvordan. Du får en servopump midlertidigt. Det vil være underligt. Du smider 2.000. Jeg ved ikke. Men pointen er bare, at de ryger i omløb. De ryger rundt og bliver repareret og renoveret og gjort ved. Og min bus, jamen så kan vi lige så godt lige sætte noget musik til. Hvor er den ledning, den blev af? Den var der. Lige så stiv, som jeg ved ikke hvad. Den ryger lige herind. Blup. Sådan der. Jeg smutter igen. Jeg er på vej over efter ham, dreng. Ja, det var det, jeg var. Ja, han bliver. Ja, jeg har så fundet ud af ulempen. Ulempen i den her køretøj her, det er, at musikken... Radio virker ikke. Nøj, det er jo. Det er rigtig meget jo. Det er lidt svært ved at kan have i mit system. Det er mange dage uden musik. Det er mange dage uden musik. Er du sindssyg? Ja, det er. Jeg er på vej over efter drengen over i Skibsted. Og det er vist bare det. Nej, så må jeg andet sige, hvor det. Den anden har en anden affjedring end den anden. Det er tydeligt at mærke. Jeg vil sige, det er en behagelig affjedring. Ja, så blev den lille fyr kørt, og jeg kan love dig for, at han var ikke utilfreds, men der var nok stille i bussen. Der var ikke den sædvanlige larm, den sædvanlige tilstede fylde. Han plejer ikke, altså, han savner musikken, jeg savner musikken, vi savner musikken. Musikken mangel. What's up? Jeg er på vej. Nu er jeg på vej over efter de der forbistrede skolebørn der. Ja. Så det er sådan set det, jeg gør. Jeg kører den vej der. Og så er det. Lige nu kunne jeg godt tænke mig enten en soundbox, eller en boomblaster, eller en et eller andet, der ligesom kunne give mig noget lyd, noget musik, i stedet for det pjatværk her. Hold kæft, det er kæligt. Har du aldrig oplevet noget lignende? Hun var rimelig skræmt til at køre den Tesla der. Og det var en kvinde. Hun tog det bare helt stille og roligt. Og den fik lov til at rulle, simpelthen bruge motorbremse, i stedet for at bruge bremsen, som så mange andre gør. Det var faktisk, det var irriterende, men jeg var fascineret. Har I nogensinde brugt det? Fascineret af irritation. Irritation, der fascinerer. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal vente, men jeg var sådan lidt optur over det. Fordi for hver gang, du slipper speederen og ikke træder på bremsen, så lader den jo op eller sparer på strømmen. Så det er faktisk positivt for alle pengene, når man tænker på, hvordan hun kørte. Det var lidt fascinerende. Ja, vi kører over og henter børn over på skolen. Og jeg den er 55 nu, og jeg skal pleje som regel være der 48. Så for mit vedkommende, så føler jeg, at jeg er meget bagefter. Og for børnenes vedkommende, så er jeg nok også bagefter. Hvorfor kommer du først nu? Fordi at indtil jeg har det med, eller der er nogen, der har lagt en tur lige før jer. Og den gør, at jeg kommer lige til det sidste. Faktisk så siger den faktisk, at jeg vil... Hold nu kæft. Faktisk så siger den, jeg var 9 minutter forsinket. Altså, nej, 9 minutter. Jeg var 9 minutter over. Følge mig og børnene, så hedder det 5 minutter over senest. Så indtil jeg har også skubbet med tiden. Det må de heller ikke. Så er der bare der ryler. Yes. Så er jeg landet hjemme, og jeg må tilstå, at min dag, den har bare været... mit fredagshumør, hvor har det været henne? Mit fredagshumør, det var faktisk det, jeg var inde på. Det var mit fredagshumør. Det har bare været helt ned i kulkælderen. Musik afgør altså meget af, hvordan du har det. Og så lige her til slut, ikke også? Så ender jeg med at køre, komme ud på hovedvejen. Herude. Og så er der en, der kommer ind fra, vi har sådan en kryds heroppe, der er mega åndssvag, og folk kan ikke finde ud af at åbenbart holde afstand eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det var. Men der var sådan en vogn med en trailer på, hvor han så dyttede af mig. Jeg aner ikke, hvorfor delen personen dyttede af mig, men den dyttede af mig. Jeg er ude på hovedvejen. Jeg har første ret. Jeg venter på det køretøj, der kommer imod mig, så jeg kan komme forbi det og dreje rundt om det. Så skal jeg ind på parkeringspladsen og sætte et skolebarn af, fordi den skal mødes med sin far. Og det må vi ikke. Men vi gør det alligevel, fordi vi er nogle flinke væsener. Vi er trods alt mennesker, og det er det, der er hele hurdlen her. Mennesker, der arbejder med mennesker, har mere medfølelse end robotter har. For eksempel. Så personen kører ind på parkeringspladsen, kigger åbenbart på mig, eller forsøger at orientere sig om, hvem jeg er, eller et eller andet. Jeg er ikke klar over, hvad det går ud på. Men
men kører meget aggressivt. Og så sidder jeg og tænker, hvad har jeg gjort dig? Du er på vej ud på hovedvejen. Du har ingen første ret. Hvis det er det, der drejer sig om, så er du ude med mærkeligt. Og så kører den over til lægehuset og vender rundt derover. Jeg ved ikke, om det var forsøgt at finde parkeringsplads derover eller om det var bare ren raseri fra den side af, fordi den alligevel skulle vende, og den kunne ikke finde ud af at dreje ordentligt. Eller jeg ved ikke, hvad det går ud på. Men man bliver sådan lidt... En gang imellem, så bliver man bare irriteret over mennesker, og hvordan de opfører sig ude på landevejen. Og mit humør er ikke godt i forvejen. Det er ikke højt. Det skal jeg lige love for. Så jeg har ikke rigtig... Jeg har ikke rigtig noget fedt at sige i dag. Det irriterer mig faktisk grusomt. Så jeg ønsker dig en rigtig god weekend. Og så ses vi på mandag. Og så prøver jeg at samle noget energi. Jeg vil holde lidt fri. Vi ses på mandag. Hold den flyvende.